Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, der skal vi få os i knockout-kampene på EM 2024. Oh, ja. For ja, for et par uger siden, der forudsede vi jo EM, og det gik jo... det gik jo knap så godt, kan man vist roligt sige. Men ja. Altså, jeg gjorde det godt, vil jeg sige. Hvis vi tager den lige over her, så kan vi se. Ja. Lad os lige sætte farten op frem også. EM. Lad os se. Gruppe A. Den fik jeg næsten rigtig. Spørgsmålet er, at der er faktisk en gruppe, jeg får rigtig sådan fuldt ud. Jeg mangler bare lige Skotland og Ungarn. Okay, så vil vi runde. Gruppe B. Fuldt rigtig. Voldsændig vanvittigt. Gruppe C? Ej, jeg sagde så ikke det i Danmark til dem. Ja, okay, jeg sagde så. Jeg fik England rigtigt. Og så fik jeg ikke noget rigtigt. Jeg sagde Serbien 2. Jeg sagde faktisk ikke det. Jeg troede ikke på Danmark. Gruppe D? Der får vi Polen rigtigt. Men Østrig går så op og vinder den. Her er gruppe E. Første gang i EM's historie er der et hold, der ryger ud med 4 point. Alle holdene her i gruppe E endte på 4 point, og det var Ukraine, som, hvad hedder det, endte med at ryge ud, fordi det var sygt her, jeg sagde dem, at de vinde nummer 1, jo. Så det er jo lidt ærgerligt her. Og gruppe F. Altså. Jo. Hvad sagde vi der? Der. Der sagde jeg Portugal, Tyrkiet, Georgien, Tjekkiet. Fik jeg ikke også lidt del den rigtigt? Portugal, Tyrkiet, Georgien. Det gjorde jeg. Jeg var også en af de eneste, så jeg gjorde den faktisk, vi får en tredje. Så jeg fik faktisk hele gruppe F og gruppe B rigtigt. Bare langt. Og hvor mange... hvad for nogle tredjepladser sendte jeg videre? Jeg sendte Skotland videre, de er så nummer 4. Jeg sendte Danmark videre, de gik jo videre. Kroatien gik jo ikke videre. Østrig gik jo videre, men det var så som etter. Slovakiet og Georgien gik jo videre. Og jeg sender faktisk Slovakiet videre, men ikke Østrig. Vandt deres gruppe, wow. Ja, okay. Og hvad sagde jeg så? Så sagde jeg... Så sagde jeg, Spanien vil slå Skotland, Tyskland vil slå Serbien, Portugal vil slå Danmark, Holland, Belgien, Ukraine vil slå Kroatien, Frankrig vil slå Tyskland, England, Slovakiet og Schweiz vil slå Italien. Og Schweiz skal faktisk... Der er faktisk to af de her kampe, som faktisk er rigtige. England skal møde Slovakiet, og Schweiz skal møde Italien. Spørgsmålet er, gør jeg det samme igen, sender jeg England videre mod Slovakiet, og sender jeg Schweiz videre mod Italien. Ved når jeg fik faktisk to af de kampe der. Og hvem er her? Der sender jeg Tyskland videre mod Spanien, Holland mod Portugal, Frankrig mod Ukraine og England mod Schweiz. Så i semifinalerne. Der sender jeg Tyskland og Frankrig videre, og Holland og England rører. Vel, lad os se. Spanien går og Georgien, som havde EM-debut i år, overrasker og går videre. Skal så møde Spanien. Ja, det vil. Vi skal møde Tyskland, fordi vi er uheldige. Hvis vi bare havde scoret et mål mod Serbien, så havde vi overhældt England. Og så havde vi mødt... Så havde vi mødt Slovakiet hernede. Plus, hvis vi havde gået videre, så skulle vi enten møde Schweiz eller Italien, og så gået videre igen, så var det enten Rumænien, Holland, Østrig eller Tyskland i semifinalen. Mega... Ja, ikke mega nemt. Men altså, det er kun lige Italien og Holland, der er gode. Og så er det en finale mod selvfølgelig et lækkert hold. Men fordi, at vi ikke scorede det mål, ender vi på anden pladsen. Og fordi vi ikke lige fik det ekstra gule kort. Slovenien havde et gule kort mere end os. Hvilket gjorde, at de endte træer. De havde et gule kort til deres assistenttræner, fik de. Så hvis vi bare havde fået et gule kort hvis vi havde fået et gule kort til spillerne, så havde det også været på tredje pladsen. Hvis det havde et gule kort til staben, så ved jeg det ikke. Fordi så var det ugløbt. Fordi spillernes gule kort, det tæller for mere end staben. Så hvis der havde været en stab, der havde fået gule kort, altså en assistenttræner eller en træner, så er det helt ugløbt. Så ved jeg så ikke, hvad de vil regne på der. Så. Men ja, Spanien, Georgien. Vi sender selvfølgelig Spanien videre. Looked up. Dab. Tyskland, Danmark. Altså jeg har set en mat. JK og Bækkelund, de er jo lige uploadet der, så jeg har taget den et par timer efter. De er alle sammen sendt Tyskland videre. Vi gør så godt. Fordi... ikke så fedt, men jeg sætter dem selvfølgelig også videre. Danmark, de kan ikke noget. Tyskland har hjemmebane, og vi er ude. Hvor er det, vi spiller? Det er Dortmund, ja, så det er en fed stadion. Men Fylkrug har da ikke hjemmebane. Godt værd, Kai Havertz, han starter igen. Men Fylkrug kommer ind, og nu har han også hjemmebane, tror det.
Portugal så en, no doubt of that, Portugal bagleder, jeg skal nok lave en overraskelse, men det her, det er simpelthen for stor overraskelse til at slå den Slovenien videre. Frankrig og Belgien kunne man godt lave en overraskelse, for det Belgien er jo et af de gode hold, som ingen rigtig tror på, men det er Frankrig. Derom de fik en anden plads, de endte ikke over Østrig, selvom de faktisk slog, så havde de heller ikke en Mbappe, som heller ikke er så god til hjem. Han har dog store, men det var så på 30 spørg. Men de får lov stadig til at gå videre. Rumænien, Holland, der kommer den første overrækkelse. Jeg siger Rumænien. Jeg ved godt, det er en hjernedødning, men jeg er nødt til at tage et sats her og sende Rumænien videre mod Holland. Holland, der jo ikke har de unge fugtmejners med skader, haft den hele gennem fugtspil, rundspil, gruppespil, og det har altså kostet den hele på en tredjeplads. Og det vilde er, Holland får en tredjeplads, men det ligner, at de fik en førsteplads, fordi de mødte Rumænien, som vandt deres gruppe over Belgien, men skal møde Holland. Belgien skal dog møde Frankrig. Ja. Så har vi Østrig og Tyrkiet, hvor vi selvfølgelig sender Østrig videre, som også er en lille favorit. Det er den eneste kamp, hvor der ikke er et godt hold i Østrig og Tyrkiet. Men Østrig er for. England slår ked, så kan slå ked, men jeg ved godt, at England er lort, men den skal de simpelthen bare vinde. Og så har vi Schweiz i Italien, ligesom er England slår ked. Så var det åndetalen, som jeg også havde i min første prediction, hvor jeg faktisk sendte Schweiz videre. Og ved du hvad? Det gør jeg fandme igen. Det gør jeg fandme igen. Gør jeg fandme igen. Og så har vi Spanien, Tyskland. Jeg havde jo Tyskland, Frankrig i finalen, hvor jeg sagde, at Frankrig ville vinde den 2-1. Og så havde jeg så Holland og England i min semifinal. Og nu har jeg sendt England, nu har jeg sendt Holland ud i åndedagsfinalen mod Rumænien. Overvej enten Rumænien eller Østrig, så kommer jeg semifinalen. Jeg sender i hvert fald Tyskland videre mod Spanien. Selv hvis Danmark går videre, så skal vi mod Spanien. Hvis vi går videre mod der, skal vi mod Portugal eller Frankrig. Og så hvis vi går videre der, så er det altså nok England. Så vanvittigt svær vej, Danmark får, hvis vi går hele vejen. Vi sender selvfølgelig Frankrig videre mod Portugal. Og så har vi Rumænien og Østrig, hvor ja, der ryger Rumænien. Østrig bliver dark horse. Hvor er det vildt, at jeg siger, at Østrig de får en tredjeplads i gruppen, men jeg sender dem ikke videre som bedst træer. Det havde jeg, men så valgte jeg lige til sidst, i sidste øjeblik, så jeg, og sendte Slovakiet videre i stedet for. Og så vinder det bare gruppen, og nu har jeg sendt den i semifinalen her. Så meget for. Og hvis du vil det, Schweiz, de kan nok godt, men jeg tror, at England vælger at tage sig sammen og også vinder den her. Og så har vi altså rød-hvid i begge flag her. Tyskland, Frankrig, som var jo min finale. Det bliver det jo så ikke her. Og så har vi så Østrig, England. Det er vildt, at England i finalen, og jeg jo tror på dem. Men England er bare inde i en pulje, hvor det kun er Italien eller Holland, som jeg tror ellers kan gøre det. Og jeg sender dem begge ud, fordi Italien, de forsvarende mestre, men de er gode. Holland, prøver jeg ikke rigtig på, og de andre, de er bare for små lande. Vi sender Frankrig i finalen, som jeg også sagde også, de vil vinde over Tyskland i finalen sidst. Og så sender vi dem mod England. Så Frankrig og England i finalen, hvor vi giver Frankrig sejren. Og så siger vi, at den ender 3-1. Det er min prediction. Frankrig bliver vinderne af EM. Skriv noget kommentarer, hvad I vil sige. Ses vi bare i min næste video. Hej.